Der er en eller anden underlig lyd. Strøm. Er det for noget musik? Det ved jeg ikke. Er det fra... Det er Jaws musikken. Hvor kigger den hen? Det der er kommet fra, og det der jeg skal hen. Hey, nej. Hvorfor ved I ikke, hvad det er? Ja, Jaws, ja. Jeg ved. Hvorfor kigger den ikke det tredje sted? Ui, Jaws. Det er det tredje sted! Jeg kan sted. Huske, den det er Jaws, jo, hvorfor står du stille? Det den bevæger selv musen. Det er ikke mig. Okay, så der er tre gange. Der var jeg kommet fra, og så... De to der. Oh, you're so screwed, man. Hi, kids. Hi, kid. Nej, det er pedofær! No! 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 No, run! Nej! Oj! Oj! Oh, det går næst! Løb! Løb! Hop! Hop! Bunny jumping! Nej, og så er der en troll! Nej, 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 nej! Løb, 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 løb! Oj! Oj! Bunny jump! Oj! Nu! Fuck, hvor er det her tamt, altså! Jeg bliver fucking slagtet af Petterberg, kan jeg vende mig rundt og kigge? Oj! Oj! Nej, man kan ikke se ham! No! Nej! Tag ikke! Der er en stige! Hop, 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 hvordan kommer jeg op, hop, kravl op, safe. Åh, man kan ikke se ham. Prøv at kigge ned. Nej, jeg har ikke lyst til at game mere. Og så er det fucking pedobær. Jeg har sådan raped af pedobær. Pedobær CP for the loss, altså, oh my god. Ui, nej! Nej, så står der noob! Nej, hvad sker der? Åh, hvor fail. Nå. Jeg kom ned til Pedobær igen.